Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Det Hej. er den 30. og dermed også datoen til, at vi skal udtrække giveaway-vinderen. Ja. Og jeg har Andreas med. Ja, det er mig. Er det mig? Ja. Au. Au. Men vi bruger YouTube Giveaway Helper 2.0, lavet af Robin Kaja. Credits til ham. Ja, mega morsom. Ja. Vi kopierer bare linket. Med dig. No double comments. Og go. Shit, min sulten jakker. Det er lige meget. Det virker, jeg er ligeglad. Come on! I don't give a shit. Jeg giver ikke en fuck. Det er spændende. Det er så spændende. Spændende. Det Minecraft Loverize har vundet. Tusind gange tillykke til dig. Vi skriver en private message over Skype eller YouTube eller hvad vi nu finder på.